Goddag, og velkommen tilbage til podcasten Håndværk. Mit navn det er Gustav Sehersen, og som der lidt blev teaset for i sidste episode, så har vi en nyhed med til alle de lyttere, der er med. Alle dem forhåbentlig, der en dag kalder sig fans, eller er fans. Følger, ja. Vi har spændende besøg fra Hilti Danmark, som også kommer til at være sponsor på de her næste 3 episoder. Og det er vi super glade for. Vi er super glade for at have dem med ombord. Vi har en specifik gæst med inden for Hilti, som jeg nok skal introducere lige med et øjeblik. Men hele det her koncept, der er podcasten Håndværk, er jo at skabe en bred platform på tværs af faggrupper og igennem hele processen i en entreprise, om man er leverandør eller total entreprenør eller bare en lille tømmersvend et sted. Kunne snakke om trends og udfordringer på tværs af linjen. Men over til min medvært, som sidder og tripper. Anders Kjellerup. Hej. Jeg er godt at have dig tilbage. Tak. Og så til vores gæst i dag, en anden Anders. Anders Aarskoven fra Hilti. Produktmanager, produktchef, har jeg hørt. Er det rigtigt? Det, du kan kalde det, hvad du vil, tror jeg. Kalde det, hvad du vil. Lidt af det hele. Ja. Velkommen til, Anders. Tak. Vil du ikke give os bare en hurtig intro til hvem du er? Om det er fra, at du bliver født, eller fra, at du starter i Hilti, det må du egentlig selv bestemme. Jo, lad os bare gøre det ganske kort. Jeg har arbejdet 10 år ved Hilti. Hilti var min første arbejdsplads, efter jeg blev færdiguddannet fra business-skolen. Så det er totalt loyalt. Ja, helt klart. Vi har mange, der har... Vi har lige holdt sådan noget jubilæumsfest. Eller sådan en årlig fest, hvor at, dem, som har været henholdsvis 10, 20, 30 og 40 år, kommer op på scenen og bliver klappet lidt af. Ja. Så det er en bedrift i sig selv, kan jeg høre. Det er en bedrift i sig selv. Det tror jeg alligevel er sjældent, og faktisk i vores branche især flot. Ja, det er en super fed arbejdsplads. Vi har også vi deltager også i sådan noget, der hedder Great Place to Work, som er, hvor de bedste arbejdspladser bliver honoreret. Selvfølgelig. Det er jo lidt en skønhedskonkurrence. Ja. Så der stiller Hilti også op og bliver i år kåret som nummer 2 i forhold til det antal medarbejdere. Ja. Men tilbage til mig. Jeg sidder så som produktchef i dag. I Hilti har haft lidt forskellige roller. Har også været det, vi kalder account manager. Det var sådan, jeg startede i Hilti. Altså, hvis der er nogen derude, som har mødt deres Hilti-sælger, så har jeg også prøvet at være det. Og sidder i dag som produktchef på nogle af de services, som er tilknyttet vores værktøjer. Ja, så du er sådan lidt starten from the bottom, men så har du bare arbejdet op gennem Hilti-systemet. Fra sælger op til produktchef, eller hvordan? Der vil sikkert være nogen, der vil sige, at det er den anden vej, eller den tredje vej, hvad er der op eller ned. Man kan også gå frem og tilbage, men det kan man da godt sige, ja. Sådan helt lavpraktisk, hvad går hverdagen ud på som produktionschef i virkeligheden så? Ja, som produktchef. Produktchef? Nå ja. Altså, min største rolle, det er at sikre, at vores sælger har de kompetencer, der skal til, for at drive forretningen ude i deres de enkelte distrikter. Så det er sådan en kompetenceopbygning, som måske skal være med til at de skal være dygtige til at sælge værdien i Hilti. Det er jo sådan, at i Hilti lever vi vores direkte salgsmodel. Mm-hmm. Det vil sige, vi har ikke nogen grossister. Vi handler direkte med håndværkerne? Direkte med håndværkerne gennem hele og har selv hele værdikæden. Det vil sige, at det er vigtigt, det er selvfølgelig afgørende for vores forretning, at vores sælgere er klædt sig godt på, så de kan fortælle, hvilken værdi der er for håndværkerne og samarbejde med Hilti. Så det hjælper jeg til. Og lige kort, altså hvor stort er Hilti? Hvor mange sælgere har I, og hvor mange arbejder på den her arbejdsplads i Danmark? Det er jo ikke dansk. Nej, så Hilti kommer fra Liechtenstein. Det er så dejligt spøjst et land. Jeg bliver så glad, når jeg hører sådan noget Liechtenstein. Ja, det er det. Og så vil man jo tænke... Våbenskjold. Så vil man jo tænke, det gør man jo på grund af nogle skattefordele. Men det er faktisk startet dernede af familien Hilti, som var fra Liechtenstein, og så er man så blevet dernede. Og globalt er vi 35.000 ansatte, og i Danmark er vi så 200. Så det er jo en lille markedsorganisation. Stor forretning. Af en stor del. Og så cirka halvdelen arbejder med salg, altså direkte salg. Ja. Jamen, spændende, og meget godt perspektiv lige at få. Men er det også, altså, jeg tænker også, det er vel noget udvikling. Altså, du snakker om, du kiggede ind i service-delen af jeres produkter, og jeres produkt er vel værktøjet generelt, altså sådan straight up bare værktøjet. Så hele service-delen omkring det, er det så også vedligeholdt, eller hvordan man arbejder med produktivitet, og hvordan man bruger de her produkter ude på pladsen?
Så man kan sige, når man køber vores, hvis det er værktøjsdelen, som vi starter med at snakke om, så når man køber vores værktøj, eller fleeter vores værktøj, som er ligesom en værktøjsleasingmodel, jamen så er der tilknyttet nogle services til de her værktøjer. Og det er klart, det er lidt unikt i markedet, at den er tilknyttet, og der er ikke noget, man skal ikke registrere noget. De her services, de ligger ligesom... De følger med i en pakke, eller? Ja, præcis. Ja. Okay. De følger med. Okay. Så lige for sådan en dumkopf som mig, når vi bliver det tysk-franske. Hvad er det for noget service? Hvad kunne det være? Altså, det er bare oplæring, eller er det ekstra komplekst værktøj, som skal bruge data, IT-elementer inkorporeret, eller hvad er sådan et service-element i det? Blev du udfordret? Ja, det er jo godt. Det er jo godt. Jeg tror, det er derfor, I har inviteret mig. Ja, 100%. Det er det helt sikkert. Det er super fint. Jeg tror, hvis vi skal starte med et sted, så kan man sige, at det, der er inkluderet, når du handler med Hilti, det er jo reparationsdelen. Ja. Så værktøj, de går i stykker, uanset om du køber blå, gul, grøn eller rød, så vil værktøjen gå i stykker. Og så kan man enten vælge at købe det, eller lease værktøjet gennem os. Og så vil værktøjsreparationsdelen, den vil være inkluderet i 2 år, hvis du køber det, eller det vil være inkluderet hele løbetiden på reparationsdelen, hvis du vælger at lease værktøjet. Så det, man kan sige, det er en del af service-delen. Der er også blandt andet noget digitalisering. Du kan få at vide, hvor meget værktøjet har været brugt, hvornår det sidst har været brugt. Sådan noget analyse. Sådan noget analysedel af den. Ja. Det ligger så, man kan sige, kun hvis man vælger at lease værktøjet, at man kan ligesom, hvad vil værktøjet gerne fortælle dig? Hvis du spurgte et stiksav. Hvad skal stiksaven fortælle dig? Er du træt i dag? Ja, præcis. Så vil vi gerne have, at stiksaven og det batteri, der har siddet på stiksaven, kan fortælle os noget. Ja. Fordi det er jo det, som der gør det produktivt for håndværkeren derude, at han ikke gider at købe, når han er kommet ud på byggepladsen, gået for bilen, han ikke kaster det over høje skulder, for det var fandme ikke noget, som var værd at bruge. Så kunne det være fedt, hvis man vidste på forhånd, at det hele bare spillede. Ja. Og jeg går lige tilbage til starten, hvor du fortalte om, hvor stort Hilti egentlig er, og hvor stort det ikke er. Hvor bredt spænder jeres værktøjsspektrum? Og det er primært værktøj, ikke? Nej, det er også anker. Okay. Så vores værktøjsforretning udgør cirka halvdelen af forretningen. Så er der også skinner og anker, brandsikring, som også er med i forretningen, altså... og flere ting, som jeg ikke er 100% men så hvis vi slår over og siger, altså byggematerialer i særdeleshed og sammen med værktøjer. Ja, altså jeg tror helt klart, når I spørger sådan, om Hilti, det må være værktøjer. Det er også sådan, tror jeg, de fleste... Jeg tænker også bare alt det der meget karakteristiske røde værktøjer, stiksaver, boremaskiner og sådan noget udstyr, ikke? Altså, det er måske også mig, der ikke fatter noget byggebranchen. Der er jo nogle konkurrenter, der også har valgt rød. Milwaukee, tror jeg, blandt andet, ikke? Det må jeg synes, det er fedt, I siger stiksaven, fordi stiksaven på batteri var vi så lang tid om at komme ud med på markedet, og vi gik og ventede på den, så jeg tror ikke, der er mange, der kender en batteristiksav. Jeg tror faktisk, det er sådan en mejselhammer i Tyrkiet. Den tyrkiske ordbog, den hedder bare en Hilti. Okay. Så det er mere, hvad skal man sige, det er til det professionelle værktøj, men vi har også helt nødt til skruemaskinstiksav. Men det er jo nemlig det, fordi da jeg tænkte Hilti, da vi planlagde alt det, så tænkte jeg, okay, værktøj, så kan jeg lege nogle hammer, noget sav, noget boremaskine og sådan lidt grej. Men det er jo også et helt andet, altså endnu større spektrum, endnu mere kompleks værktøj, og det er jo heller ikke sådan, man tænker jeg, nu sætter en digital måler på en hammer, og så fortæller den mig, hvornår den er ved at være godt brugt. Altså der skal man jo også op i en lidt større skala, tænker jeg, før nogle af de der lidt mere digitale tiltag i forhold til service begynder at spille ind. Det er faktisk sådan, at det er vores batteri, som sammen med maskinen kan fortælle, hvornår værktøjet sidst har været brugt, og hvor det har været brugt henne. Altså med GPS? Så det er ikke på værktøjet er det ikke en GPS-løsning, så det er sådan noget triangulering, ligesom man kender for mobilmaster. Nå, okay. Så man kan få ligesom afstand, så man kan ikke vide, er det præcis her, men man kan vide, hvis man har, lad os sige, man har 10 byggepladser, så vil man godt kunne se, okay, den er brugt på den her byggeplads. Og hvad er formålet med det? Er det sådan noget teorisikring? Eller? Nej, så formålet det er jo at være så produktiv som i forhold til analyse, tænker jeg, ikke? Så man kan sige, det handler om at være så produktiv som muligt for den enkelte håndværker og det enkelte sjak, og måske undgå at købe en ekstra. Vi kender måske alle sammen de håndværkere,
som godt kan lide at rave ting til sig. Og der er det klart, så ham eller hende, som har ansvaret for indkøb, kan så gå ind og se, jamen, hvorfor skal du have en skruemaskine mere? Jeg kan se, der ligger 4 i på jeres byggeplads, som ikke har været brugt i en uges tid. Tror du ikke, du skal tage dem? Okay, vildt nok. Hvor meget, altså det måler jeg garanteret på, hvor meget sådan noget besparelse eller levetid kan I forlænge noget af det værktøj for jeres kunder for, i forhold til det her med at kunne track på det? Altså, hvor meget mere værdi skaber det ligesom? Så levetid er jo helt klart noget, som vi snakker meget om, også når vi... Der er også noget ESG der. Ja, præcis. Så man kan sige, at den måde, som vi definerer levetiden, det gør vi blandt andet vores leasingsperiode, som er fast. Typisk vil det være 4 år for batteriværktøj. Det er der, hvor vi siger, at efter 4 år, hvis det er godt brugt, jamen så anbefaler vi, at du skifter det. Og hvad hvis man sammenligner præcis, nu har vi fat i stiksaven, bruger vi den som modus operandi, men sådan, hvis du køber en stiksav, eller hedder det så fleeter en stiksav, hvor meget mere tænker I, at mere værdi eller levetid kan man ligesom holde liv i noget, man har fået for hele tiden, versus bare noget, man har købt? Fra et andet mærke, for eksempel. Ja, uanset hvilket mærke det er, det er også bare, du har købt god mulighed for at lave et godt salg nu. Ja, men altså... Men for mig er det lidt meget forskel på det her, altså om det giver noget ekstra det her med, når du har, jeg ved ikke, om det er leaset eller fleeting, om det er lidt i den samme boldgade versus har købt noget selv, som ikke, så heller ikke har de her ekstra features. Altså, jeg tror, man skal se det på den måde, at levetiden for et værktøj, som er leaset, det vil du reparere, når det går i stykker. Fordi du har reparationen gratis, og ved hele tiden har du tilbage inden for 3 dage. Så har du dit værktøj klar til at bruge igen. Hvor at levetiden, når man spørger, og det er jo det, vi også gør, når vi er ude og overbevise vores kunder om, at de skal vælge Hilti-løsninger, det er, men hvad gør I så i dag, når tingene skal sendes til reparation, hvis de bruger et andet mærke? Og der er jo nogen, som ikke bruger reparation. Så klart, så har man en kortere levetid. Så kan man sige, at man så mere produktiv, fordi man ikke skal vente de her 3 dage, så har man måske nogle andre udfordringer. Ja. Så det er svært at svare på. Jeg tror, noget af det, som vi kigger ind i, det er, at cirka gennemsnitslevetiden for et værktøj, som ikke er for Hilti, er cirka et år. Ja. Okay. Jamen, det var det, vi fiskede efter. Okay. Det var den der sådan forskel direkte. Jeg tror også, jeg tænker på, om man kan, altså i forbindelse med reparation, og nu skal vi ikke snakke for meget mere om det, tror jeg, men altså ESG-rapportering og CO2 og alle de her grønne omstillinger, som alle virksomheder blev facet med i den vestlige atmosfære, skulle jeg til at sige. Ja. Atmosfære. Er der en direkte kobling til den service i forbindelse med det, jeg nævner her, eller er det et andet element af jeres strategi? Så vi vil være kundens bedste partner inden for bæredygtighed, produktivitet og sikkerhed. Og det er en af årsagerne til det her med reparation. Altså nu tænker jeg på helt lavpraktisk, at man forlænger noget, der ikke nødvendigvis er udsmidningsværdigt endnu, eller genbruger elementer i komponenterne. Ja, altså, helt klart. Ja, det ligger også inde i vores fleet leasing aftale, at man leverer det tilbage, når man er færdig. Ja, okay. Så, det var også bare for at pensle helt ud og mejsle det i men det er et godt spring til næste uges episode med bæredygtighedschef. Ja. Også for Hilti, vi lige får besøg. Ja, absolut. Men jeg tænker, ud over altså sådan, værktøjerne, laver I noget for at støtte sådan generel produktivitet, altså med menneskerne og med håndværkerne derude? Jeg ved ikke, det kunne garanteret være... Økonomiske tiltag kunne det være, blandt andet, ikke? Ja, sådan hvordan du eller workshop med, hvordan du arbejder mere, igen, ergonomisk mere produktivt, et eller andet den dur. Jeg ved ikke, om det er et supplement eller noget lignende, som I også har ved siden af. Jamen altså, der vil jeg jo give et kæmpe skud til vores sælgere. Ja. Altså, det er jo dem, som er derude og skal tage vores innovative produkter og hjælpe kunderne derude. Og noget af det, som har givet god traction, tror jeg. Jeg ved ikke, om så folk har fået set det, men der er i hvert fald mange, der har fået lov at prøve det. Det er vores, sådan noget, vi kalder et exoskelet. Den er ret sej. Jeg har prøvet den også, ja, vi har haft en test af det. Det er imponerende. Du kan jo lige sætte nogle ord på, hvad det egentlig er for folk, der ikke ved, hvad det er. Ja, klart. Så et exoskelet, det er selvfølgelig også i forhold til hjælp med sikkerhed, men det er især... Forestil dig, at du tager et skelet på ryggen, som der så hjælper lasterne, når du bruger opad, og kan også hjælpe med at trække de tunge maskiner op til dig i forhold til arbejdsmiljø og sikkerhed. Så det er superpower, bare lige din naturlige formåen, eller hvad?
Om den giver dig superpower, det gør dig stærkere på et eller andet punkt. Jo. Nu skal du bare fyre den af. Den hjælper dig i hvert fald, i forhold til at holde ud på arbejdsmarkedet. Ja, det kan vi godt sige, man bare gør. Ja. Men det er klart, at så hvad er produktivitet? Det er jo også at holde på sine gode medarbejdere. Ja, og sørge for, at der ikke er ondt i ryggen og sunde og raske. Og de gider arbejde et år mere, selvom de er klar til at gå på pension. Og man ikke slider dem op. Ja. Eller de er slidt op og siger, nu vil vi hellere være sælgere. For eksempel. Kan man name drop noget omkring, hvad den kan hjælpe med at løfte? Er der sådan nogle fact omkring de dele? Nu forestiller folk sig, at Iron Man render rundt lige om lidt, ikke? Jeg forestiller mig, at vi skal til at pitche noget i vores marketingafdeling. I bare køber 5 sekunders rettigheder til Iron Man, og så bare få malet hele dragten over, og så smækker et helt logo foran. Og så bruger det som sådan en lidt for sjov. Ja, nu har vi rigtig gode idéer. Jeg tror, I skal komme videre med dine idéer til nogle af dem, som har af mine kollegaer, som har mere forstand. Også på det her exoskolet, end jeg har. Det er ikke noget, som jeg sidder med. Men det er en lidt mere fremtidsagtig ting. Det ved jeg ikke, det er jo nu. Nej, det er. Så det er ikke noget, som... Jo, men jeg tænker også med at udvikle det. Altså der er nogle af grundstenene for, at det er blevet lagt nu, men at det så skal kunne mere og mere over tid, og det er vel sådan en form for fremtid for produktivitet i byggebranchen. Ja, altså det er klart. Det er et spændende emne i sig selv faktisk, det her med, hvor meget, nu siger jeg, hjælp og robotter, man kan få til at hjælpe med alt muligt. Det er jo sådan en lille smule, det der, ikke? Det er sådan en hybrid af en art. Ja, og det er jo også, jeg kan sige, nu for at gøre mere produktiv og mere sikker, har vi også en robot, som kan bore. På hvilke... Altså? Så du giver en robot en borehammer, og så kan efter nogle mål, og den er programmeret til, så kan den bore selv. Det er ikke noget, så det er sådan noget helt nyt. Det er ikke noget, som er... Det er noget, som godt kan komme i brug derude. Nej, det er heller ikke fuldt automatiseret, tænker du bare sådan en lille Wall-E-type rende rundt og bare borer huller i din byggeplads. Nej, det er en stor robot. Meget stor. Så det er også noget seriemontage, hvor det er relevant. Vi laver lige nogle links i vores podcast til de diverse produkter, fordi det er faktisk meget sjovt, når vi sidder og snakker om det, at man lige har en visualisering af det. Det se, hvordan tingene ser ud. Altså, jeg tænker, at vi vil gerne også dykke ned i. Altså, hvad er sådan fremtiden for... Nu har vi kigget lidt på det, men så hvis vi dykker mere over i dit ben af det. Ja. Hvad er sådan fremtiden for værktøj? Vi kan sige, altså, forhåbentlig vil du kunne sige lidt om, hvordan helt generelt måske noget af den kommunikation, I får ned fra Liechtenstein, og hvilken retning det går, men ellers lige så meget, hvordan tingene hænger sammen i Danmark. Altså, hvad for en retning skal det gå med værktøj? Men altså, jeg tror helt klart på, at fremtiden for værktøj og produktivitet, det er, at vi skal gøre det så nemt og så simpelt for den enkelte håndværker. Og hvem vil ikke gerne vide, når de tager bilen hen til projektet om morgenen, at alt værktøj, de har i bilen, det er det rigtige, og det virker, og batterierne er opladt. Så jeg tror meget på, at man ligesom ikke skal ændre de mønstre, som man gør som håndværker, men at der er nogen, som skal påminde dig, give en pop-up notifikationer omkring ting, sådan, ups, der er lige noget, du skal være opmærksom på. Så jo mere vi kan automatisere, uden at skulle ændre, og sige, start lige med at tælle op. Ja. Der er vi allerede kommet et stykke vej med vores værktøjsstyringssystem, som er i høj grad automatiseret. Så jo mere vi kan lette almindelige bevægelser i arbejdsdagen. Ja, fordi det er jo blevet meget mere komplekst med de projekter, som der skal laves, og lovgivning og så videre. Ja. Så den mængde tid, som der bliver taget fra den enkelte håndværker, væk fra at stå med værktøj i hånden, hvis vi kan gøre det mindre, på grund af noget automatiserede processer. Det tror jeg er vejen at gå. Altså, vi har jo i hvert fald her har været vi hele 10 år, og i starten snakkede vi om, at vi skal digitalisere alle processer. Det var ligesom sådan det første skridt. Det er også nemt at sige. Det er også nemt at sige, og hvor meget flytter det? Men jeg tror på, at produktiviteten flytter endnu højere grad med, at tingene kan blive automatiseret. Ja. Og automatiseret tænker jeg jo ikke, at vi skal undvære håndværkerne, for det kommer vi ikke til. Men at de ting, de står med, at de kan bruge den, oplade den, så godt som muligt, uden at det distraherer dem i hverdagen. Det skal blive nemmere og lettere. Ja, og der er mere, I guess,
igen også data på og skal sige, hvad fungerer godt, hvor længe kan vi holde liv i det her. Men nu snakker og så tror jeg også, at udviklingen, hvis jeg skal undskylde afbryder, bring it on. At udviklingen er jo også der, hvor vi har vores forretningsmodel. Så hvis du møder en Hilti-sælger, så fortæl, hvad er det, der skal være her i? Hvordan skal fremtiden være? Hvad er det, vi mangler? Hvorfor skal den her knap sidde her? Eller hvad skal så I har være? løbende udvikling og lytter meget? Ja, så man kan sige, at al vores udviklingsafdeling, som ligger nede i Liechtenstein, jamen det kommer jo med input fra håndværkerne. Ja. Og det kan vi jo, fordi vi kører direkte. Og de samler bare fra alle steder. Altså, så det er sådan lidt en tovejs kommunikation. Alt det feedback, I får fra kunderne, det bliver på en eller anden måde filtreret og så sendt derned. I en eller anden grad. Altså, selvfølgelig skal de ikke lytte til alt muligt juks, men der er jo garanteret noget, der løber igennem i sidste ende. Det er jo sjældent, der er noget, der helt er noget juks. Nej. Men det er klart, der vil jo altid være en eller anden form for filter på, at tingene kommer videre. Jo mere man fortæller du blandt andet i Danmark, har vi jo meget opmærksom på sådan noget H-klasse støvsuger. Der var vi jo det marked i Hilti, som virkelig pressede på det. Er der nogen, der lige kan forklare mig, hvad en H-klasse støvsuger er? Det får Anders lov til. Og det tror jeg, det er sådan, at der er rigtig meget lovgivning omkring, hvad for nogle filtre, og hvordan en støvsuger skal være ude på byggepladsen. Ja, der er noget med nogle HEPA-filtre. Ja. Det plejer man at kalde det. Ja. Public. Yes. Og der er det, og der har kan man sige, der har Danmark så skubbet rigtig meget på vores udvikling nede i Liechtenstein, at det skal vi have til Danmark så hurtigt som muligt, fordi det er et lovkrav, og det er det, som håndværkerne siger. Så man kan sige, vi tager imod alt det input, som er der, og så udvikler vi den vej. Ja. Er vi så de hurtigste til at komme med tingene på banen? Griner vi selv før lidt om stiksaven. Det må vi jo også sige. Der er nogen, som måske kommer hurtigere med tingene end Hilti. Men når vi kommer ud med noget, så har de været gennemtestet og kørt igennem mange testperioder, før de er klar til at komme ud til kunderne. Har du nogensinde selv været dernede i Liechtenstein? Ja, det har jeg været. Hvor de sidder og tegner og designer og alt det der? Ja, det er meget sjovt at se. Der er lavet sådan nogle kæmpe bygninger dernede, hvor man ligesom også kan sådan gå rundt og få lov at se tingene sådan lidt oppefra. Ja. Hvordan der vil tingene ser ud. Og så bliver man også bedt om, nogle gange, hvis man skal bede hemmelige kammer op og lige udfylde, det her må du ikke snakke om. Ja. Det har du aldrig set. Nej, det her har du aldrig set. Ja. Er det produktionen, der er også produktion i Litauen? Nej, Liechtenstein. Ja. Det er udviklingen. Ja. Så udviklingen ligger der, og jeg tror, der er. Men de producerer ikke alt værktøjet dernede også? Nej, det gør de rundt omkring. Ja. Okay. Det kunne være i Litauen. Det kunne være i Litauen. Ja. Det er flot. Men det virker, det er bare, altså jeg synes bare igen, tilbage til det der Liechtenstein, det virker bare sådan lidt eventyragtigt. Du har en værktøjsforretning ned for det. Det er jo også et eventyrland på en eller anden måde, ikke? Altså vores kollegaer, som arbejder nede, er jo fra hele verden. Ja. Og den var rundt, at det er jo lidt sjovt at se, at man kan jo ikke sådan bare få lov at bo i Liechtenstein. Nej. Så man bor i Schweiz eller Østrig nærliggende, og så kommer man ind om morgenen og bor der, så det er jo lidt. Men det er godt nok også et lille land, ikke? Det er sådan noget. Nu kan jeg ikke lide geografi. Lyngby, Torbeck Kommune-agtigt type. Altså, det er meget småt. Ja. Men det er bare, jeg forstår ikke, hvor gammelt er Hilti? 80 år. 80 år? 80 år. Fordi jeg tænker, at hele den her sidste udvikling, nu snakker vi meget om digitalisering og udvikling og sådan noget, alle de er meget lidt mere komplekse, stærke, eldrevne, på et tidspunkt også benzindrevne, redskaber. Det er jo sådan relativt for nylig, at tænker, når de har startet for 80 år siden, så har de bare lavet en helt vildt god hammer. Jo, der er sikkert en god historie, som omhandler, at den sluttede af en verdenskrig, og så var der plads til nogen, lidt ligesom Vyrt, der pludselig fik plads til at lave en masse skruer og gøre en indsats på det område. Jeg tænker, der er en historie, der sikkert minder om det i Hiltis regi. Er der en historie, du kender, eller skal jeg grave ned i den til næste gang? Altså, den tror jeg, vi skal have nogen med. Nu sagde jeg har været her i 10 år, men vi har helt sikkert nogle kollegaer, som har været her endnu længere tid, som kan huske, hvad der skete. Som kan huske. Okay. Jamen, det er cool. Lad os gå videre til næste emne. Det er okay. Jeg vil egentlig starte med lige at prøve at grille dig en lille smule. Ikke det store. Men det er også snart sommer, så. Det er det. Men læg fokus på, nu snakkede vi om Milwaukee sidst. Snakker om også de gule på den anden side. Det valgt. Hvad er de største forskelle for sådan en lægmand som mig? Jeg ser jo bare noget værktøj og en stiksav.
Men hvad sådan, når I kigger på det, når I skal vurdere det med de så objektive briller, du kan få på, hvad er sådan de største forskelle? Jeg tror noget af det, som er den... Det er jo, hvis vi skal se på, hvad der er den største forskel, noget af det er jo meget kultur. Ja. Det har jeg altid brugt. Og vi har været succesfulde i mit håndværkerfirma gennem rigtig mange år. Og min far og min farfar, som stiftede firmaet, de brugte det her værktøj. Så det virker for os, og det gør vi også. Ja. Så det er simpelthen historisk. Ja, det tror jeg i hvert fald er en ting. Og så er det også noget, som nogle andre er gode til, det er jo sådan tilgængeligheden. Hvis man har en virksomhed, som er meget i det lokale byggemarked, og har et godt samarbejde med den lokale byggemarked, og man gerne vil samle de ting, man køber der, og også vil samle sit værktøjskøb der, så er der nogen, som vælger at prioritere det, og gøre det på den måde. Og så tror jeg, den ligesom almene sådan ting der, helt til det er bare mega dyrt. Ja. Og der er det klart, det er jo derfor, at vores forretningsmodel, og så sagde jeg, hvad det er, som jeg hjælper vores sælger, jeg bliver god til, jamen det er jo at komme ud og snakke med virksomhederne, og finde ud af, om Hilti er dyrt, eller om det er den mest produktive, sikre og mest bæredygtige løsning derude. Ja, det spiller vi også sammen i, hvis man gennem et god dataanalyse kan sige, okay, vi kan faktisk bevise, at når du flitter noget hos os, så holder det 50% længere, eller 70% længere, så kan man lige pludselig forklare, okay, så kan det godt være, at det måske koster lidt mere upfront, eller et eller andet, men det holder over en længere tid, ikke? Ja, og ikke også nok med, at det holder længere, så det, som vi også hjælper kunderne med for at træffe en beslutning om, hvilken vej de vil gå, jamen det er, nu tager du den maskine, du har i dag, og så tager du vores maskine, og så prøver at bore nogle huller, og så ser du, hvad vil du bruge den tid til. Og så er det klart, så skal der jo træffe en beslutning om, at hvis det ene eller det andet er hurtigere, hvad vil du så bruge den ekstra tid til, du får? Vil du så bruge et hul mere, eller vil du stå med armene over kors eller tjekke din telefon? Ja, så det er jo også noget med, hvilken kultur der er. Der er ikke nogen håndværker, der tjekker deres telefon i arbejdstiden, siger arbejdsgiveren. Det kunne så være dig. Nej. Det var ikke mig. Men jeg tænkte egentlig på, jeg fik en indskydelse af, hvad for noget hører du, da du var sælger, når du kommer ud? Hvad for nogle, udover det her med, det er dyrt, eller det kunne være dyrt? Andre fordomme. Er der andre fordomme? Og det kunne også være fra den anden Anders' side, som så har været på den købende side. Og med sådan men jeg var ved at bakke dig op i fordommen, fordi det er det, vi har historisk kørt lidt med Hilti, men har haft enkelte håndværkere, der har haft præference for det. Og hos os har vi altid kørt i den overbevisning, at hvis folk havde en forkærlighed for et stykke værktøj, som gjorde dem mere motiveret og produktive, hvis vi skal bruge det ord, så skulle de have lov at have den præference. Og det har vi egentlig gået ret meget op i, så vi har ikke altid haft fuldstændig ens flåde af værktøj. Der har været blandet landhandel, afhængig af hvilke fagfolk vi har haft inde, og hvem der har haft lyst og overbevisning. Det har selvfølgelig ikke været noget, man kunne vælge, når man kom og var nystartet svend. Det har været noget, hvor man har set på nogle dygtige medarbejdere, man gerne har vil videreudvikle i vores regi af vores firma. Og så har man brugt det som en motivation for at give folk en indflydelse. Og der er helt sikkert nogen, der har valgt det, og det har også været dyre. I hvert fald i første hug. Der er helt sikkert måske nogle tendenser og nogle overbevisninger om, at det også er en meget høj kvalitet. Ja. Ligesom jeg kan vende det. Altså man kan nemt som entreprenør og håndværksmester name-droppe en del forskellige, både den billige og lidt dårlige, og privatsektor håndværksværktøj. Og så er der dem i den anden ende, som man betegner som professionel, og der er lige præcis det samme. Der er noget, der er billigt, mellem og høj. Og der vil hele tiden bevæge sig i det høje segment, men jo også, jeg tror, at de fleste er klar over, det holder i mange år også. Så jeg tror, hvis man har udbetalingen eller muligheden for det, og det er jo måske der, hvor jeres fleeting hjælper gevaldigt, så tror jeg godt, at folk er klar over, at det kan holde meget længere. Og så bliver det både bæredygtigt og billigere på den lange bane. Men udover sådan det her med at kunne give nogle medarbejdere en frønsegod, quote-unquote-agtigt, at man kan få lov til at vælge, hvad man præference. Hvad vil du, altså som chef, lægge vægt på, når I skulle indkøbe værktøj? Hvad vil sådan nogle af de pain points eller sådan nogle gains, I tænker? Nogle af dem er jo nævnt her. Ingen tvivl, fordi det er nogle af jeres nogle af de ting, I har hovedfokus på. Det er også noget af det, som vi ser efter, når vi kigger ind i for eksempel en helt ny værktøjspakke. Det er helt sikkert holdbarhed, og det er det her med reparation, eller netop det her med, at man kan nemt og hurtigt få adgang til noget nyt værktøj,
hvis det andet går i stykker. Og så det her med, at man kan tyverisikre det, fordi der er meget tyveri, der er rigtig meget værktøj, der bliver forlagt eller ødelagt. Du nævnte før det her med, at man kan triangulere, hvor noget er, og så kan man nemt gå ind og finde ud af, at der ligger eksemplet var 4 skruemaskiner på pladsen. Du skal ikke have en ny. Men altså, vi ser jo lige så tit, at folk de lægger den op på stilladset, så lægger den der hen over en påske, som det lige har været nu. Og når de så kommer tilbage, det er ikke et aktuelt eksempel, så ligger den ude i regnen og har ligget deroppe i vild lang tid. Ikke? Og har du købt nogle af de billigere værktøjsprodukter, så virker det ikke. Hilti virker faktisk, selvom det har ligget ude i regnen ret lang tid. Jeg har prøvet selv, og har også selv glemt det. Ja. Så det kan jeg kan sagtens gribe i egen barm i den fortælling. Og det er jo en kæmpe fordel, fordi så kan du jo faktisk undgå nogle udgifter, som er unødige. Så der er ingen tvivl om, der bliver kigget efter holdbarhed og muligheden for reparation, og så fleksibilitet, helt sikkert. Og så det her med, nu er I jo kommet med på det her med leasingprodukt, det er der flere, der gør. Jeg ved jeg. Men der er ingen tvivl om, hvis man kan komme billigt i gang, vil man godt have det gode. Ja. Og det tror jeg er et forretningsben, som er noget, I sikkert også har set en stor vækst i, antager jeg. Men ud fra en idé om, at det, jeg siger, det er der også andre håndværksmestre, der kunne finde på at synes. Jeg spørger, kan du genkende noget af det, Anders siger? Ja, helt klart. Helt klart også. Jeg tror, at det, som jeg vil udfordre i forhold til nogle af de ting, det vil være at sige, at uanset om man vælger det ene eller det andet, så kommer der bare nogle synergier i at samle og som virksomhed at køre et værktøjsmærke og en batteriplatform. Ja. Fordi der er en medarbejder, der kan stoppe. Man får brug for et par stykker mere. Og så til sidst, så man vækster, og man har givet folk lov, så står man lige pludselig med, hvad ved jeg, 4-5 forskellige batteriplatforme, og nu skal vi samles på det her projekt, og har du lige min lader, eller hvor var mit batteri? Når den virker ikke her, så køber noget nyt. Og det kan man jo, man kan sige som udgangspunkt, så er værktøjsindkøbet jo ikke en særlig dyr post i en håndværkervirksomhed. Men alt det, som ligger udenomkring, som bliver påvirket af værktøjet, det er den dyre post, altså. Hvad laver medarbejderne? Jamen, det er rigtigt. Og jeg kan også sagtens bekræfte, at det er et problem, og jeg tror, der er mange, jeg tror faktisk, der er rigtig mange som os, der vælger noget af samme strategi, som vi har kørt med af nogle andre parametre. Jeg ved, at René, som står for vores mandskab og vores biler og vores værktøj generelt her, har valgt en mere ensrettet retning på et tidspunkt. Men der er med 100% garanti en synergi i at gøre, som Anders siger her. Men der er ikke nu tænker på det der med batteri, og så fik jeg tanken omkring det der med, man snakker tit om iPhone-oplader eksempelvis. Altså samme koncept, det der med, iPhone-produkter virker kun sammen med andre Apple-produkter virker kun sammen med andre Apple-produkter. Og så er de begyndt at kigge ind på, om man skulle lave sådan en fælles ladeport i EU, så vidt jeg ved. Er det ikke noget, der er, kan man ikke gå i gang med at snakke med det valg eller med Milwaukee og sige, skal vi ikke bare lave et fælles batteri for os alle sammen, for ligesom at vise, at vi, selvom vi er konkurrenter, så kan vi godt gøre den her del, som virker som en af de lidt mere sådan bøvlede, centrale problemstillinger, gør det nemmere for alle vores kunder på tværs. Det er jeg ikke ekspert i. Men det, som jeg vil gætte på, der må være noget konkurrencelovgivning, der gør, at det kan man ikke. Ja. Vil være mit bud. Og så tror jeg, mange af de ting, både om det er valgt Milwaukee, eller helt til mange ting, er jo patenteret. Ja. Både hvilken information du skal sende over maskinerne. Ja. Så den en type samarbejde. Jeg tror, det er svært. Tror jeg. Jeg har aldrig hørt om det i håndværks. Men jeg tænker bare, nu kan man sige, at det måske ikke vil være en dum idé, særligt hvis rigtig meget af jeres digitalisering og platform kører gennem batteriet, så vil det være rimelig svært. Men jeg tænker, hvis der er en del af det, der kun er batteriløsning og opladning og strøm og sådan nogle ting, at man så kører en fælles port eller en fælles batteriløsning, så det ligesom, nu tænker alle jeres batterier virker internt til alle jeres produkter. Jeg tror også, man skal bare træffe en beslutning om, hvilken vej man vil gå. Ja. Og så tror jeg, hvis man skal hen imod noget af det, du siger, Gustav, så tror jeg, så bliver det noget politisk. Ja. Fordi du kan ikke forene det på anden måde, tror jeg. Det har jeg svært ved at forestille mig. Er der noget, også lidt i samme boldgade, er der noget, som I tænker, at I skal gøre bedre i den danske afdeling? Ja, det tror jeg helt sikkert. Hvad kunne det være? Hvad skulle vi gøre bedre? Jeg tror, vores vigtigste opgave, det er at sikre, at der er så mange, som hører om Hilti, og hvad det er, som Hilti kan gøre, og ligesom få taget stilling til, om det er med os, de skal være sammen med, eller om det ikke er.
Og så også være gode nok til at presse kunderne og sige, jamen, det er en fordel at gå all in, hvis du skal gå med Hilti. Altså, fordi hvis vi tager det her tænkte eksempel igen, omkring er værktøj i brug, eller ligger det stille, så hvis kun halvdelen af dit værktøj er Hilti, jamen hvad så med det resterende? Hvad den information får det her? Så jeg tror, at noget af det, som vi skal være bedre til, det er at ligesom komme ud med de løsninger, som vi har, og være og sige, det er den hele vejen, vi skal ud med. Og det er vi blevet meget bedre til. Er det markedsføringsmæssigt, hvis man sådan lige skal... Vores største markedsføring, vores markedsføring, det er jo vores kollegaer. Ja. Det er mine kollegaer. Så det er den, som er mund til mund. Er vores markedsføringsdel der. Så det skal vi blive endnu bedre. Vi har flyttet os meget, og vi er rigtig dygtige til det. Faktisk er vi det land i Hilti, hvor at når vi sælger vores værktøjer, så sælger vi allerflest værktøj til den enkelte. Ja. Så vi er dygtige til det. Men vi vil jo gerne have endnu flere, som kan se Hilti som en samarbejdspartner. Og det er klart, der er det vores folk, som skal... ansigtet udad til. Ja, og det er jo også, jeg tror også, det er jo sådan noget lidt andet, men jeg tror også, at dem, som har været i branchen de sidste 5-10 år, så har det jo været også et lidt hot jobmarked. Så jeg tror, der er mange sælgere, som har fået nye roller, og har prøvet noget andet, eller kommer frem og tilbage. Og det er klart, der er jo også noget med, hvorfor handler vi med min far og min farfar og startede butikken, og de handler med dem her. Der tror jeg også, at vi som virksomhed også skal ligesom finde ud af at sige, at du handler med Hilti, og måske handler du ikke med Anders som sælger, men du handler med Hilti. Ja, det er brandet. Så en mindre personliggørelse er lige præcis den del, faktisk. Ja, men det er også en afvejning, fordi det er jo også personliggørelsen, der er med til at sælge. Det er nemlig det. Det er sådan høn eller æg. Det er det, der er svært. Ikke? Den er rigtig svært. Ja. Den er rigtig svært. Det er tvækket svært. Det er en balancegang. Jeg havde et spørgsmål, jeg lige tænkte på, jeg vil, som jeg tænker, mange har været involveret i og har haft udfordringer med de sidste år. Nu har der været først corona, og så nu her efterfølgende krig det ene sted, og så efterfølgende præsidentvalg et andet sted, som påvirker sådan hele den vestlige verden meget, hele verden i det hele taget. Har I nogen sådan, kan I se en forskel fra, nu siger jeg 5 år siden, og til nu i forhold til både prissætning af jeres produkter og normalvis inflation i jeres, altså prisen på jeres produkt, som normalt stiger? Eller har I ligesom haft en strategi, som har ændret sig på baggrund af det? Lad os bare tage Danmark. Så er der ikke nogen tvivl om, at da krigen startede, og materialpriserne blev rigtig meget dyre, så kom der også nogle prisstigninger fra hele til side. Er det, som man har hørt om flest, altså mikrochips, der også bliver større, det skal I også bruge jeres produkter, og så et eller andet, eller er vi ude i nogle andre årsager, eller... Stålpriser. Stålpriser og logistik og den del. Men det fulgte jo meget med hele markedet, så jeg tror ikke, det var unikt for Hilti i den periode. Nej, og har I haft udfordringer med at sælge produktet? Har I haft mindre vækst end normalt? Altså har I overhovedet været påvirket som forretning? Jeg vil ikke sige, altså det er klart, at som situationen er lige nu som global virksomhed, så er der nogle højere herrer og kvinder end mig, som kigger ind i den del af udfordringen. Også uden at være helt sikker, men jeg tror 15-20% af vores marked er i USA. Ja. Så er det klart, det er jo også med at finde ud af, hvad sker der derovre. Og 12. Og 12. Men Hiltis hovedmarked er jo Europa. Ja. Hiltis marked er stærkest der, hvor arbejdskraften er dyr. Ja. For man ligesom kan snakke om den her produktivitet og bæredygtighed. Ja. Så det er der, hvor vi er stærkest. Ja. Og i Danmark er vi ikke et af de stærkeste markeder i forhold til konkurrencen. Der er nogen, som er dygtigere og måske vinder mere, end vi gør. Og det vil vi jo gerne se, hvad vi kan gøre op for at komme efter. Hvor er Hilti stærkest hen i Europa? Det er omkring... Liechtenstein. Omkring Alperne, ikke? Ja. Så Tyskland, Østrig, Schweiz. Ja. Det skulle være spændende. Jeg gik også tænke på sådan noget som... Altså, nu snakker man typisk om Afrika som et kontinent for udvikling og generelt sådan startups, men også noget udvikling af ejendom og
befolkningsvækst og alt muligt andet. Er det noget, som I har... Altså, har I overhovedet noget værktøj i Afrika, eller er det noget, som I har nogle overvejelser om? Det er et meget svært spørgsmål. Det er et meget svært spørgsmål. Meget langt ude også. Altså, uden at gøre mig 100% det helt høje strategisk. Uden at gøre mig ekspert på det her område, så kan man sige, vi har jo vores fleet, så når det udløber, når du har leaset dit værktøj i løbet af 4 år, jamen så bliver det jo sendt tilbage. Og så rundt omkring i verden, så kan det her blive sendt ud til nogle velgørende formål. Ja. Så værktøjet, selvom det ikke er mest produktivt nu for den enkelte håndværker, så har det stadig nogle år tilbage i sig i nogle velgørende formål. Og der er Hilti sender det værktøj ud til nogle forskellige områder. Hvor præcis i verden at det er, det skal jeg ikke kloge mig på de seneste projekter. Okay. Men det kunne være rundt omkring i verden. Ja. Men det er sådan generelt en del af det, altså prøve at give det som igen. Give den så meget liv som overhovedet muligt. Ja, klart. Altså, og i forbindelse, nu nævnte I før med krig og Ukraine, jamen, der havde vi også nogle kunder, som med deres værktøj, som havde aftjent deres værnepligt i Danmark, at der blev indsamlet og sendt noget værktøj ned til genopbygningen i Ukraine, så det kunne komme derned. Og nu teaser du selv for, at vores bæredygtighedschef kommer ind og fortæller mere om det, og det projekt, der hun... Ja, det er super interessant at høre. Det bliver mega spændende at dykke ned i, fordi jeg tænker, at så jeg kom bare til at tænke på, det virker som om, det er hele kernen af Hiltis værktøjsdel, det her med, i den ene ende med digitalisering, hvor lang tid kan vi forlænge effekten, og hvor brugeligt kan vi gøre det for vores kunder i så lang tid som muligt, og så når den tid ligesom løbet, er det så ligesom også, hvor kan vi basere det med bedst muligt, at det ligesom får et liv efter døden-agtigt et andet sted, hvor det kan genbruges på en eller anden måde. Ja. Har man nogen recording over, hvor lang tid sådan en maskine kan bruges? Altså, efter at den er blevet givet videre, og måske bliver vedligeholdt konstant? Jamen, nu sagde du 4 år på et tidspunkt. I forventet 4 år. Ja, 4 år, det er jo så til den professionelle. Til den professionelle. Ja. Kunne man forvente, altså ligesom en gammel Skoda, der engang imellem godt kan køre ikke 200, så stopper garantien, men så kører den alligevel 400. Er vi ude i, at det er så god kvalitet, at man kan regne med 8 år i virkeligheden? Er det en forestilling, man kan gøre sig? Det kan man sagtens forestille sig. Okay. Og det er jo ligesom op til... og det er jo den opvejning, som for nogen også kan være svær. Hvor længe skal jeg holde på noget, som potentielt kan gå i stykker i morgen, hvis vi snakker den professionelle? Ja. Det er klart, hvis vi snakker aftageren eller det velgørende projekt, hvor tingene er givet videre, så er det jo måske en anden snak at gøre det på den måde. Men man vil helt sikkert, det kan der også være nogle af lytterne, som hører, når Hilti skal, at der er nogen, der kan fortælle en historie om vi har haft vores Hilti-maskine i 15, 20, 30 år. Og det er jo også fantastisk, at man kan have noget, der har været så lang tid. Men man skal bare huske på, at i den periode, der er altså blevet udviklet noget på sikkerhed, der er blevet udviklet noget på materialerne og produktiviteten. Og det er klart, det er super godt, at din borehammer fra 15-20 år siden stadig virker. Det er bare pissefarligt, eller hvad? Nej, det er ikke farligt. Det er ikke farligt, men det går for langsomt. Ja. Så det er jo ligesom... det er jo den her opvejning, man skal gøre. Typisk så kan jeg fortælle jer egen erfaring, at man kommer halvt igennem eller en kvart del ind i sit projekt, så dør materialet, og så står man og tænker, nu bruger jeg en masse tid, kraft og ressourcer på at finde en anden billig maskine, for jeg skal bare lige blive færdig. Så har du både brugt en masse tid på det, og kommet halvt så hurtigt i mål, som du burde have gjort, fordi dit maskine eller materiel, der er gammelt og ikke virker så godt mere, eller har en knap eller en funktionsfejl, så stopper endeligt med at virke, og så går man lige ned, nu siger jeg Silvan, og så nu disclaimer til dem, det er jeg ked af, jeg nævner, men altså, så køber du et stykke hobbyværktøj, og så banker du et eller andet sted der, og så er den også i stykker, når du er færdig med projektet. Så er det aldrig kunne svare sig at sammenligne med at købe noget professionelt. Ja, den tid, man har spillet. Altså, der er en tommelfingerregel, der hedder, at 50% af et godt udført stykke arbejde, det er værktøjet. Og det er fuldstændig, altså det er min egen klare overbevisning, at det er rigtigt. Hvis ikke du har det rigtige værktøj til den opgave, du skal løse, så er du halvt så dårlig til at udføre den. Både kvalitetsmæssigt, prismæssigt og ergonomisk. Altså der er mange ting, der går i stykker, hvis ikke den del spiller. Og det er selvfølgelig sagt lige så vel, at de andre 50%, det er den menneskelige del. Det er den dygtige håndværker, det er det faguddannede personel, der udfører det, ikke? Ja. Og der spiller det her jo helt klart ind. Ja, altså det er jo heller ikke nogen...
ikke, om det er nogen hemmelighed, men ellers så kommer den derud her. Men altså, det er klart, at vores fleet management, som er vores værktøjsleasing-system, blev jo også lavet, fordi at værktøjet dengang kunne holde. Og hvis man har købt noget, som holder for evigt, så køber man måske heller ikke noget nyt. Så kan man jo vælge at sige, skal vi så lave værktøjet dårligere, så det ikke holder? Eller skal vi så lave en service-del, som sikrer, at kunden altid har det nye værktøj, når det, man kan sige, ikke er så produktivt mere. Og på den måde giver det jo også mening at udvikle nye modeller, som er mere sikre. Hvis man sikrer sig, at kunderne efter 4-5 år afleverer det tilbage og får noget nyt i en ny model, som de kan køre videre med, og så kan man så genbruge og sende de her brugte til et andet sted. Så det er jo ligesom den vej rundt. Ja, det er jo også der, man skaber de der generationskunder. Men absolut. Jeg vil egentlig sige tusind tak, Anders. Og Anders, men faktisk mest tak til dig, Anders Åskov. Anders Hilsi. For at komme en del af familien. Ja, for at komme en del af Anders-familien. Anders-gruppen her. Ja, det kan vi roligt gøre. Der er efterhånden nogle stykker igennem. Men tusind tak for din tid, Anders. Og beklager, hvis du følte, at vi fik smidt ud på det dybe vand. Også til dig, Anders. Ja, tak. Anders, nu er lidt forvirrende. Ja. Men tusind tak for i dag. Det her. Vi ses næste uge til en episode mere. Absolut. Det er godt. Tak. Hej.